Jeg har nu bevæget mig ud i en af vinmarkerne på Chateau Vignelaure og står lige nu med ryggen til Canal de Provence. Her i de godt 60 hektar beplantning, som er på ejendommen, er her, hvor den gode vin den fødes. Alle vinmarkerne på Vignelaure drives efter økologiske principper for at optimere kvaliteten i vinen. De forskellige druer, som er på beplantningen, spænder bredt. Der er 10 forskellige varianter, 6 røde og 4 hvide.